Godmorgen alle sammen, og jeg er lige velkommen til den her vlog. Inden vi går i gang, skal jeg lige sige, at den er betalt og sponsoreret af Disney. I hvert fald i dag er det mandag, og jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil vlogge igen. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad der kommer til at ske i dag, andet end at jeg ved, at jeg skal rydde op og sådan en masse små ting. Og så skal jeg faktisk også i IKEA. Jeg skal i hvert fald lige i IKEA, fordi jeg skal lige købe Williams forældres julegave. Det er ikke fordi mig og William giver hinandens forældre sådan mega store gaver, men jeg har sådan en lille sjov ting, jeg gerne vil give dem, som der er sådan en lille historie bag. Men nu skal jeg ikke sidde og forklare, hvad jeg skal lave i løbet af dagen. Men i hvert fald så kommer William også senere, fordi vi sjovt nok skal til København i morgen. Det er sådan noget klokken 5:30 om morgenen, så det er latterligt tidligt. Jeg tror faktisk klokken snart er ved at være 10 eller sådan noget. Jeg har ikke spist morgenmad eller noget som helst. Jeg har faktisk været vågen i en time, men jeg har bare gået sådan totalt forvirret rundt hele morgenen. Jeg har ikke rigtig sovet i nat. Jeg vågnede sådan klokken 1 i nat med de sygeste mavekramper og følte virkelig, at jeg skulle kaste op, men det gad ikke rigtig komme ud. Og så kunne jeg ikke rigtig falde i søvn igen bagefter, så jeg skulle godt mærke, at jeg er lidt overtræt. Men ikke mere om det. Jeg har faktisk en hel masse ting, jeg skal nå, inden min bror har fri, og vi skal i IKEA og sådan nogle ting. Så jeg burde sgu nok komme i gang. Kunne være, at vi skulle starte med at lave noget morgenmad måske. Man kunne godt mærke, at Alfred lige manglede de her klipper. Klokken er jo alt for sent, men jeg har ikke lavet en skid. Mit kamera, det er virkelig glad for at fokusere i dag. Det er helt slemt. Mit kamera, det er virkelig gået på weekend. Det var lidt for sent at gøre, ikke? Ej, så hvis mit kamera ikke gider fokusere nu, så beklager jeg rigtig meget. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget andet end at smide det ned i jorden og blive sur på det. Men så kan jeg sgu ikke rigtig filme. I hvert fald, vi skal lave noget morgenmad, og jeg tænker faktisk bare, at jeg vil lave noget standard havregrød grundet omstændighederne i nat. Så tror jeg, min mave har ret godt af det. Så skal vi have noget mælk. Mit kamera, det... Jeg kunne smadre mit kamera lige nu, det er f***ing. Man ved bare, jeg kan ikke snakke. Man ved bare, at jeg kan kunne finde ud af at snakke i den her video, når min kamera allerede har 50% strøm tilbage. Det er altså kritisk. Jeg kommer faktisk altid kanel på min havregrød. Det smager fucking godt. Så det her, det er sgu min morgenmad. Jeg er lidt træt i dag. Skal du have noget, Alfie? Ej, Alfred. Nå, det jeg tænker, at jeg lige vil gøre, det er, at jeg skal virkelig støvsuge mit værelse, fordi det er virkelig ulækkert. Så jeg får lige ruttet op og støvsuget. Lars fra Frederik i skole. Frederik er fri om 2 timer alligevel. Han skal næsten ikke i skole. Frederik, dit grødehoved fylder. Hvad skal du have i de her 2 timer så? Oh shit, nej. Det er her, hvor jeg hopper ud. Der er til hullet. Stop ved hullet. Hej hej. Vi ses om 2 timer. Så jeg er kommet frem til Spar nu, og jeg skal lige hurtigt ind og handle, fordi der er noget, jeg sygt godt vil prøve at lave. Jeg skal nok forklare det, når jeg kommer hjem. Så jeg skal lige hurtigt ind og købe 2 ting, så det er, at jeg kan lave det. Det er sgu da meget cute, hva'? Jeg fik nogenlunde købt det, jeg skulle bruge. Jeg skulle bruge noget fløde i hvert fald, og så skulle jeg bruge noget ricotta. Og ricotta kunne jeg simpelthen ikke finde. Jeg tror faktisk ikke, de havde det. Så nu har jeg prøvet at købe mascarpone, fordi det eneste, jeg lige kunne læse mig frem til forskellen var, ricotta er lavet på mælk, og mascarpone er lavet på fløde. Så, ja. Yeah. Jeg så det her billede på Instagram her den anden dag, og tænkte, fuck, det ser lækkert ud. Jeg har faktisk set mange billeder af det her før, men jeg har aldrig sådan vidst, hvad det var. Jeg synes bare, det så fucking godt ud. Så tænkte jeg, lad mig lige finde ud af, hvad det er. Så jeg læste kommentarerne og fandt ud af, at det åbenbart er noget, der hedder en ricotta toast, som man kan få et eller andet sted i New York. Så jeg tænkte, nu vil jeg skulle prøve at lave det, så jeg fandt en eller anden hjemmeside, hvor der var en opskrift, og det er faktisk mega nemt at lave. Der står, at man skal bruge sådan noget italiensk brød, men det eneste brød, vi har, det er så det her. Det er heldigvis ikke bare helt normalt toastbrød, det er faktisk noget lidt lækre brød, tror jeg. Så skal man bruge noget fløde. Blodskum. Og så skulle man jo så bruge noget ricotta, men det havde de ikke, så jeg købte mascarpone. Vi tager sådan en stor spiseske. Så vi tager noget fløde. Altså, kan den her overhovedet nå ned i? Lidt kritisk. Vi tager vores flødeskum og hælder op til det andet. Okay, det er sgu ikke rigtig toastet endnu. Brødet, det er toastet nu. Nu hælder vi det op i en sprøjtepose. Man kan også bare bruge en pose, hvis man ikke har. Ej, det er nøjeren der. Ej, wow, mit det er bare overhovedet ikke glat. Hvad er det her? Nej, hvor er det grimt. Men det er også fordi mit det ikke ser glat. Så altså, det er jo ikke ligefrem, fordi det ligner dem på billedet. Men lad os smage, om det smager godt. Det smager faktisk godt. Så er spørgsmålet selvfølgelig bare, hvordan det vil smage, hvis man faktisk har brugt ricotta. Jeg tror, man bliver nødt til at tage til New York, når det engang åbner. Og finde ud af, hvordan det rent faktisk skal smage. Bum, svare Alfred. Jeg har lige lavet 2 toast, og så tænker jeg, at jeg drikker halvdelen af det her. Jeg synes altid, det er lidt for meget med sådan en stor en. No hate, monster. I love you. Jeg har faktisk ikke smagt den her før. Den smager meget fint. Mums.
Men som sagt, så har jeg så modtaget nogle plakater fra Desinio af, som jeg tænker, at jeg lige skal have hængt op. Så der jeg tænker, at plakaterne lige skal op og hænge derovre på den her væg. Som I kan se, så er der absolut intet på den. Så jeg tænker, at vi skal have et par op og hænge herovre i hvert fald. Inden vi lige får dem hængt op, vil jeg egentlig også bare sige, at jeg skal få 30% rabat på Desinios plakater, hvis I bruger rabatkoden MIAX30. Og den gælder altså her fra den 8. december til den 17. december. Så som I nok kan se, så har jeg gået meget efter sådan de her trærammer. For jeg synes, træ er noget af det pæneste i hele verden, men jeg har sådan lidt gået efter at købe lidt forskellige slags træ. Og så har jeg også valgt ind i sølv og ind i sådan mørkebrun. Så her kan jeg så se de plakater, som jeg har valgt fra den her omgang. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg kommer til at hænge dem alle sammen op, fordi jeg er ikke så vild med, når der hænger sådan mega mange plakater på samme sted. Men i hvert fald så har jeg valgt sådan tre af sådan nogle lidt mere neutrale sådan stregtegninger, kan man vist godt kalde dem, tror jeg. Jeg synes, de er mega nice. Jeg er især vild med det deroppe. Det synes jeg er røvfedt. Og så har jeg valgt tre, som har sådan lidt mere farve på sig, eller i hvert fald sådan pastelfarver. Nu har jeg lige lagt plakaterne sammen med de rammer, jeg tænker, de skal i. Så jeg tænker lige, at jeg kommer med rammerne, og så kan jeg vise, hvad for nogle rammer jeg har valgt til. Så jeg har fået plakaterne op til den her plakat. Der har jeg valgt sådan en træfarve, som jeg synes er røvpæn. Sådan en E3's farve. Fucking pæn. Og til det andet billede, der har jeg valgt en sølvramme, for jeg synes, det er mega nice, når man sådan mixer alle de der rammer der. Det har jeg jo faktisk gjort ved dem alle sammen. Det ser sgu da meget godt ud. Det gav faktisk lige mega meget derovre til det hjørne. Very nice. Og husk, at I også kan få 30% rabat med rabatkoden MIAX30. Og den gælder jo som sagt her fra den 8. til den 17. december. Jeg sidder lige ved min computer og skal lige bestille noget tøj hjem, som jeg skal bruge i en Instagram-kampagne her om 2 uger, tror jeg faktisk det er. 1 hour later. Så meget lang tid efter har jeg endelig fået sendt de der links til der tøj. Altså det tog over en time bare at vælge. Jeg kigger altid bare hele hjemmesiden igennem for at finde sådan de fedeste ting. Men jeg skal faktisk lige til at lægge et billede på Insta. This picture. Men man er frygt til nok IKEA her med en halv time eller sådan noget. Take me to IKEA, please. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet har sagt, hvad det er, vi skal i IKEA. Jeg skal købe julegave til Williams forældre. Så skal vi købe en kommode til Frederiks værelse. Så skal vi købe en pande, en stegepande for mine forældre. Se noget for de fede grå hoveder. Hvor har du grå her? Det fra. Hænderne op. My tummy. Jeg ved ikke, hvad jeg spiser. Jeg tror, jeg har fået madforgiftning eller sådan noget. Så vi skal finde Williams forældres gave nu, og de skal have nogle vinglas. Og grunden til, at de skal have sådan nogle, det er fordi, de har ikke sådan nogle. De drikker sådan nogle andre glas, og det giver ikke mening, man drikker vin af dem. Så nu giver jeg dem nogle rigtige vinglas i julegave. Dem, jeg tænker, de skal have, det er dem her, fordi de er fucking pæne. Jeg elsker, at de sådan går meget flat her. Mega pæne. Sad news. Frederiks kommode, den var udsolgt åbenbart. Så den kan du få i det nye år, Frederik. Så vi er simpelthen taget hele vejen i IKEA for en gave og en pande. Nu skal I høre, hvad der er sket. Min mor har lige lavet sådan et online-kursus, madkursus. Nu skal I se, hvad hun skulle bruge til hendes mad. Fucking ricotta, jeg ikke kunne finde tidligere i dag. Så det var skønt, og jeg gider ikke til at lave den der toast igen. Det vil jeg bare lige sige. Vi er jo som sagt kommet hjem fra IKEA nu, og jeg skal lige hurtigt lave 3 stories for My Protein. Så det er altså stadig super meget, så jeg synes helt klart, at det lød alt for opstillet. Vi prøver igen, som jeg har været mega glad for. Selvfølgelig holder jeg for mikrofonen for, som jeg helt klart synes, at I skal overveje at købe. Der var den. Og så skal jeg altså også bruge et specielt link, som jeg plejer at lave på min computer, og så sender jeg det til mig selv her på Facebook. Og det er blandt andet med til at gøre, at jeg kan se, hvad I sådan er mest interesseret i, om det er det træningstøj, jeg viser jer, om det er produkter, eller hvad det er, så jeg sådan kan tilpasse mit content sådan efter, hvad I gerne vil se effekt. Gider jeg jo ikke vise jer noget, som I alligevel ikke er interesseret i. Jeg har stress på lige nu, mand. Jeg har den på i min video, og den er fucking... Jeg kan slet ikke snakke i dag. Og den koster jo absolut ingenting, når der så også er 42% på. Det må sgu være det. That's it, guys. Men nu der skal jeg egentlig bare lige til at bestille mig proteinprodukter hjem, som jeg skal bruge til alle de ting, jeg skal lægge op i næste måned. Så vi ses nok om en times tid, når jeg er værdig. Look who I found. The bitch of the bitches. Det regnede. Rigtig. Jeg vil have filmet sådan en rigtig romantisk klip af, at du kom løbende ud. Og så... Jeg ser ikke det, nej. Det ligner et eller andet hjemløs. Hvor er det bare dig? Hvad er det, William? Besties. Wow. Nå, Bette.
Vi har lige bestilt aftensmad, og vi har bestilt sådan nogle bagels. Og for dem, der ikke lige ved, er så der et hul i mænd. Så faktisk er noget, Maja og Frederik, vi bestiller ret til. Det smager fucking godt. Det her er det sted, som Maja og Frederik altid køber bagels fra. Smager fucking godt. Og den bedste af dem alle sammen, det er den der, The Mexican. Og another tip, deres cheesecake med lemon er det bedste i hele verden. Mia's frisør. Today we have a quick appointment. Very nice. Jeg synes, du er skør. Ja, du er skør. Og se, når jeg så går væk, så kommer han.